Så er vi ude ved den The Great Wall i dag. Og forpustenhed. Og vi har valgt at gå op, i stedet for at tage kabelbanen op. På en dag, der er over 30 grader. Men hold kæft, det er flot. Og der er store edderkopper, og Lisbeth, hun har næsten ikke engang energi til at tænke på det, så det er rigtig godt. Så har vi også fået dagens gratis simulation. Jeg tror nok lige, jeg skal regne med. Det har taget 17 minutter for os at gå ikke engang 1 kilometer, men 213 meter opad. Så sådan er det. Hold da kæft, it looks good out. This is still a name flot. Jeg er jo bange for heste. Jamen det der, det er jo ikke en hest. Ja, nej, men det er jo noget lignende. Den er lige så dårlig som dig, skat, den der. Ja. Ja. Så er vi jo på en stor mur her. Og vi har gået i halvanden time nu, cirka. Op og ned og op og ned af store og små trin. Og nu er vores plan egentlig, at vi lige vil nå op til de der to flag, der er deroppe. Og man kan nok kun se det inde nu her. Og måske endda, hvis vi har tid til det, nå helt op på toppen. Og det er så en rimelig stejl stykke, det der. Og efter flagene, der er muren ikke renoveret længere. Så der er det helt ødelagt og nærmest uden trin og trin på cirka en rigtig, halv meter. Der er det rigtig trekking. Der er det rigtig, den rigtige mur. Men problemet er, at vi lige har 2 timers gågang tilbage igen, så vi skal til at gøre det nu. Vi mødte en amerikaner, som har været heroppe 3 gange før. Han har sagt, at han aldrig nogensinde været heroppe, hvor det har været så godt vejr, som det er i dag. De gange, han har været heroppe, der har man ikke kunne se mere end 50 meter foran sig. Så vi er rigtig, rigtig heldige med vejret i dag. Det er sådan, at smoggen inden for Beijing, den simpelthen når helt herude, så man kan slet ikke se noget herude heller, hvis det er en af de dårlige dage. Så vi er rigtig heldige, og vi har haft 3 dage i streg nu, der har været sådan her. Det har han heller ikke oplevet før. Han har været i Kina 5 gange. Det er nok bare lige en tiende del af det, vi har gået i dag, hvis det kan gøre det. Hvorfor fanden går du ikke? Hvorfor helvede går du ikke? Hvorfor fanden? Jeg kan lidt vild. Og som I kan høre på min lille smule forpustethed. Og nu går det faktisk lige ud. Men ellers så går det faktisk mest op af en eller anden underlig årsag. Det bliver nemt at gå tilbage til sygeladende. Der tror jeg lige, we're gonna climb that shit and then we can say that we climbed the wall. Man skal i hvert fald ikke lige rende og klage over, at man har det hårdt og varmt, og der er langt og alt muligt, fordi at ham her, den lille gut her, han slæber alle de der ting op og ned af muren every single day. Så det vi laver, det er jo nothing compared. Det er jo bare et par trin eller 1000. Men det er sådan lidt Mother Nature her. Du skal lige watch sin step. That is some steep shit. Nå. Så kan man lige få et lille billede af, hvor sejt der egentlig er. Det her er godt nok lidt ældre mennesker, men det er altså ikke for sjovt, det der. Det er så godt, det er. Jeg ved ikke lige helt, om jeg kommer derop. Det er så her, vi lige har gået, og lige allerede der kan man ikke se trapperne, fordi det går så stejlt nedad. Så det kan være, at man lige får kureret sin højdeskræk. Eller i hvert fald afprøvet det, når man stadig er der. Ja, så er jeg ikke lige blevet den heldige flagejer. Der er blevet flagholdet. De er meget vilde med, at vi får taget billeder med deres vildeste flag. Og nu her, nu nåede vi vores mål. Selvom Lisbeth, hun lige skulle bruge for at forsøge til at komme op ad trappen. Erik, du skal kigge herhen, for så kan man ikke høre dig. Så lykkedes det nu.
Og så var det bare lige her. Det var ikke fordi det var så stejlt, det gik bare mere eller mindre direkte nedad. Ja, og den trap vi gik ned ad, det var den der. Ja, det er bare lige 17 trin i valgfri højde, eller sagt. Ej, det er altså ikke sjovt. Det sidste stykke har vi taget, der er det not like. Ja. Jamen, jeg er egentlig en lille rystende en, fordi at, jeg lige var lukket op i noget meget højt, hvor jeg var meget bange. Og men nu skal jeg have min belønning, som Erik er ved at finde. Og det bliver sjovt. Fordi at det vil nemlig tage det en der, som at jeg fik for at gå op ad nogle meget stejle trapper og ned igen. Stik mig den. Ja, så godt. Tak. Hold lige hund, det var hårdt, det der var. Ja, det var godt nok ulækkert. Åh, ja. Puha, mine ben de ryster stadigvæk lidt. Nu er vi nede i det normale igen. Puha. Den vi survive. Du skal læne dig skat til siden, så drejer den. Lisbeth, du skal dreje din krop, hvad er det, du ikke forstår? Fart på her. Hallo. Hvor du bremser hele tiden. Nej, hvor kører vi bare langsomt, skat. Kør nu. Lisbeth, kør for helvede der.